Konflikten i Syrien har nu varet i adskillige år. Det var forventet, at regimet i Damaskus ville falde relativt hurtigt, men sådan er det ikke gået. Krigen har i øjeblikket nået en form for dødvande, og imens er det internationale samfund dybt splittet om, hvad man skal stille op. Og imens lider civilbefolkningen mere og mere. Det kan godt være svært for mange at overskue krigen i Syrien. Og til at gøre os klogere på det spørgsmål, har vi nu besøg af Naser Khader i Udenrigspolitisk Selskab. Naser Khader har sine rødder i Syrien. Han er uddannet økonom, tidligere folketingsmedlem og er også en ivrig samfundsdebattør. Du er nu senior fellow ved tænketanken Hudson Institute i Washington, og desuden medvært på det prisbelønnede program Arabiske Stemmer. Velkommen til, Naser Khader. Tak. Hvis vi nu begynder med at gå op sådan i helikopterhøjde og kigge på borgerkrigen, som den udfolder sig netop nu. Hvad er så tendensen lige i øjeblikket? Hvem har overtaget lige nu? Der er nærmest total forvirring og alles kamp mod alle. Der er ingen, der har total kontrol med hele Syrien, hverken Assad eller oprørerne. Men der er nogle områder, der enten kontrolleres af Assad-regimet eller af diverse oprørsgrupper. Så lige i øjeblikket der er der ingen udsigt til, at konflikten, borgerkrigen slutter, hverken politisk eller militært. Der er ingen, der har magt nok våbenmæssigt til at afgøre kampen ved slagmarken. Og politisk er der ikke en international vilje blandt dem, der virkelig har magten, altså de større magter, Rusland og USA, til at afslutte eller presse parterne til en politisk løsning.